gehört, Alter. Ja, ich bin ja jetzt abgeschmiert. Das ist gar nicht.
Ja, det er rigtigt. Jeg synes, jeg nu, nu, nu efter. Som så er forbundet ind til her, ikke? Ja. Så ellers er det jo det samme, de samme indgange med det der pull og step og dir. Det er helt det samme. Så den ligger altså op til eksakt de samme ting. Så vil vi prøve at sætte strøm på den. Sådan der. Så skal der være strøm på, og så kan man så lige måle sig her og så tage fat i den. Så kan man så se, den hiver sig så hjem igen, ikke? Ja. Du har ikke prøvet at stippe med den eller noget? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det er ikke så langt, der er ikke noget. Men det skulle efter hvad de siger, også være sådan lidt mere... Står summerligt. Det står summerligt, ja. Ja, det er pladen. Ja, du må stå og holde den. Ja, den kommer op og svæve. Ja, så det er meget sjovt.